Ja, så er I med mig rundt i haven. Skal vi se, hvilke planter jeg har? Jeg har mange planter. Forskellige planter. Og havenæsser. Så er en lille frø. Flere roser. Jeg ved ikke, hvad den der hedder, om den kommer hver år. Ja. Så er vi herovre. Den der har det ikke så godt. Jeg håber, den kommer. Min dejlige jordbær. Og der er ved at komme jordbær. Og hernede. Nu skal vi lige. Der er mine ærteblomster. Og mine kartofler. Der er ved at komme blomst på dem. Jeg finder en. Her. Som I kan se. Og så har vi sådan en her. Eller jeg har. Så har jeg også nogle her. Jeg har også nogle herhen. Og dem her er der kommet blomst i. Rigtig dejligt med nogle farver i haven. Og så får jeg stokroser i år. Her oppe der var mine, ærteblomster sidste år. Men i år der er stokroser. Og man skal selvfølgelig også have purler i haven. Ja, Daisy hun slutter af. Daisy, kan du sige hej til? Det var godt. Ja, det er så min have. Det er ikke så stor. Jeg har set masser af billeder af den før. Tak herfra. Hej.